Har du noget fra IKEA liggende derhjemme? Kunne du finde på at gå i Tivoli? Og ser du Melodi Grand Prix, når det kommer i fjernsynet? Så har du rigtig dårlig smag. Det er der i hvert fald nogen, der synes. Og hvorfor synes de det? Det skal salongen i Kæler i Tivoli handle om i aften. Kom med indenfor. Jeg er kulturchef hos Kæler. Og det er min mission at prøve at nuancere den måde, vi kigger på kultur på herhjemme. Jeg synes, det har været meget forenklet og meget stivnet i lang tid, den måde, vi vælger at definere, hvad der er finkultur og hvad der er lavkultur på. Så derfor så har jeg kastet mig ud i at lave de her salonger. Og i aften, der skal det handle om, hvorfor at det, der er populært, ikke er fint. Og til det har jeg inviteret tre mennesker, der sidder her. Det er Nicolaj Koppel, han er underdirektør i Tivoli. Er det ikke rigtigt, Nicolaj? Det er korrekt. Det er ikke underdirektør, jeg synes alligevel. Jeg siger bare direktør. For i aften, kan vi sige. Ja. Så er det Don Mandrup, der er arkitekt. Og så er det Torben Sangel, du er skribent ved Zetland, anmelder på Politikken. Og så er du Ph.D. i filosofi og kulturhistorie. Moderne kultur. Moderne kultur. Sådan. Velkommen til jer. Tak. Skal vi give dem en hånd? Og Dorte, jeg vil gerne starte med dig. Du er jo, som vi har skrevet, prisvindende arkitekt og har været i faget i mange år. Og grunden til, at jeg inviterede dig, det er fordi, at du skal til at lave det nye IKEA ved Kalvebod Brygge. Kan du ikke lige fortælle, hvad det går ud på? Cykel IKEA, som det også hedder. Cykel IKEA? Cykel IKEA. Det går ud på en stor IKEA, som alle jo kender, 38.000 kvadratmeter ved Dybbølsbro. Og hvis man siger, udfordringen har været at få sådan en stor blå kasse, som IKEA jo er, eller det man kender i hvert fald, når de ligger ude på landet, til at passe ind i byen og til at hænge sammen med byen. Og det har vi gjort ved at lægge IKEA ind under en park. Så der er en park oven på bygningen? Så der er en park oven på IKEA, og så er der en forbindelse til Dybbølsbro station og så videre, som sikrer, at man kan cykle alle mulige steder hen, og at man kan komme op og ned med cykelelevator. Og at man får et parkstrøg, hvor man faktisk kan se ud over havnerummet. Der har man ikke kun tidligere andet end sådan nogle små slips på Kalvebod Brygge, så kan man nu gå derop og få fuld udsyn ud over Københavns Havn. Hvorfor er det, man normalt ikke ligger en IKEA inde i byen? Det gør man normalt ikke, fordi det kræver en hel masse logistik og parkeringspladser osv. Det er der også her, der er også parkeringspladser, men der er 800 cykelparkeringspladser og 400 bilparkering, så der er sådan en balance mellem de to. Og det er jo, man siger, voldsomt for byen at få sådan en stor bygning ind, som ikke som ikke er brudt ned, som den by, vi kender i forvejen, som det, vi ser udenomkring, og som har en menneskelig skala. Så det udfordringen har selvfølgelig været at få det ned i skala, få det gjort menneskeligt, og få det til at hænge sammen med byen, i stedet for ude på landevejen, hvor man kører enormt hurtigt, og man bare ser sådan en blå boks, og så kører man videre. Så kører vi langsomt her. Vi kører på cykel, og vi går. Og der skal man kunne holde ud og være i nærheden af sådan et stort volumen. Mm. Jeg har oplevet, at når jeg har fortalt folk, at du skulle lave IKEA herinde i byen, at så er der mange, der bliver meget forarvet. Dels over, at IKEA skal ind til København, men også sådan en dygtig arkitekt som Dorte Mandrup har lyst til at beskæftige sig med noget så forfærdeligt som IKEA. Hvorfor ser man sådan på det? Det ved jeg jo ikke, hvorfor man ser sådan på det, men vi synes jo, det er enormt sjovt at stå med den udfordring, eller at få den, vendt om, så det bliver noget fantastisk for København, at man skal have det her store indkøbscenter, kan man næsten sige, ind og få det gjort, få historien vendt om. For mig som arkitekt, og for min tegnestue, tror jeg, at det sjoveste er at få en udfordring, at få et benspænd og få det løst. Mm. Så den der med, om det er fint, eller om det er IKEA, eller om det er Fritansen, det er sådan set ligegyldigt. Det sjoveste altid at have de sværeste udfordringer. Mm. Så du forholder dig ikke som arkitekt til, om hvorvidt du synes, at IKEA laver nogle gode produkter, eller ej? Det er ikke sådan, jeg er ikke helt til salgs på den måde, at jeg vil gå ind i hvad som helst. Hvis ikke jeg synes, at det var okay. Men IKEA er jo
også på mange måder en demokratisk, lidt ligesom Kæler på et tidspunkt var, at, eller er det måske også stadigvæk, at nogen, der gerne vil lave design til til folket, kan man sige, eller til folk, der, som alle har råd til at betale. Mm. Og der bliver jo egentlig lavet rigtig meget godt design fra IKEA også. Mm. Torben, du sidder og kigger så anklagende på mig. Hvordan har du det med IKEA? Jeg har det med IKEA, som jeg tror, de fleste har det med IKEA, at det er sådan noget at tage IKEA. Det er ligesom, det er sådan noget, man gør, fordi nu skal man have nogle ting i IKEA. Og så trækker man, altså strammer man ballerne sammen, og så går man i IKEA, og så går man ud igen, og så tager man hjem, og så er man glad for, at man har været i IKEA. Men selve IKEA er sådan lidt, altså det er jo nærmest en kliché, det der med, at kærestepar, ægtepar kommer op og skændes om det ene og det andet, og der er en eller anden stemning af, at det er sådan lidt, og man skal ned og hente sine ting, finde sine ting selv, og man kan ikke finde den rette hylde, og der er sådan et eller andet, det, man har ikke fornemmelsen af, at nu kommer man ind et sted, hvor man bliver forkælet og Har du nogensinde bemærket den arkitektur, der omgiver IKEA? Nej, jeg har egentlig bare tænkt det som sådan en kasse på linje med andre industribyggerier, men det ved jeg, du har en anden opfattelse af. Jamen, faktisk så Jens Thomas Arnfred, som var min professor, da jeg gik på arkitektskolen, han tegnede IKEA i Gentofte. Og jeg ved ikke, hvor mange der har været i IKEA i Gentofte. Må jeg lige se, hvor mange har været derude? Ja. Det er næsten alle. Og det... Det er Jens Thomas, der har tegnet IKEA i Gentofte. Og han er en af de dygtigste arkitekter, vi har herhjemme, og han er ekstremt stolt af den bygning. Og jeg var til en forelæsning, hvor han gennemgik den. Og der er utrolig mange kvaliteter ved den bygning, og det vil Dorte give mig ret i. Der er meget, han har tænkt på i forbindelse med IKEA i Gentofte, fordi det der udfordring er, at der er nogle givende mål, ja. Ikke? Det er en helt bestemt antal kvadratmeter, det er en bestemt måde, du skal bevæge dig igennem bygningen på. Og Jens Thomas Arnfred har gjort alt, hvad han kunne for at udfordre det, og er ekstremt stolt af den bygning. Men jeg har bare bemærket, at der er aldrig nogen andre end dem, der har hørt Arnfred fortælle om det, som nogensinde har pointeret, hvor er det god arkitektur, der er derude i IKEA i Gentofte. Må jeg lige sige en lille ting, der kan give dig medhold, det er, at det slår mig bare lige nu. Jeg har altid foretrukket IKEA i Gentofte frem for den i Tostrup, men jeg har aldrig rigtig vidst, hvorfor. Det er jo godt, Torben. Måske er det faktisk derfor. Det tror jeg faktisk, det er. Ja. Nikolaj, du er jo for mig indbegrebet god smag. Har du noget fra IKEA derhjemme? Nej, vi har et sommerhus, som vi købte for relativt nylig, hvor der står, hvor altså, der var mange basics, der kom fra IKEA. Okay. Hvordan har du det med det, når du går rundt derude? Jeg skal meget, meget, meget hurtigt ud igen, og det har ikke noget med hverken god smag eller det modsatte at gøre. Det har sådan set bare noget at gøre med det der, altså netop det der med, at der er nogle dogmer for et IKEA-varehus, som jeg har oplevet det. Det er, at hvis first you get in, you can never get out. Altså du er nødt til at følge en eller anden sti, som nogen har besluttet, det ved du sikkert alt om. Så hvis du bare skal ind og have 5 hvide laner, så er du nødt til at gå igennem planteafdelingen og 17 andre afdelinger. Ja. Inden du når til det hvide lane. Og så har du i øvrigt købt en masse lort, du ikke skulle have. Og så har du, hvilket selvfølgelig også var formålet, og så er du også på kanten af et sambrud, når du når til kassen. Ja. Dorte, men jeg skal lige høre, Dorte, hvordan har du det med arkitekt? Hvordan har du det med den grundholdning, der er, som er, at det er en ubehagelig oplevelse at være i IKEA? Jeg kender næsten ikke nogen, udover min svigermor måske. Jeg ved ikke engang, hvor hun er. Som faktisk godt kan lide at gå ind i IKEA. Så har alle... Ligesom de to herrer, den her fornemmelse af at blive tvunget igennem et ret ubehageligt forløb. Og man sveder, og man kan ikke træffe beslutninger, og derfor så tager man alt muligt, man ikke har brug for. Hvordan har du det med som arkitekt at være med til at skulle lave endnu et varehus, der udsætter folk for det? Altså, jeg har også haft rædselsfulde oplevelser i IKEA, og så videre. Men jeg tror egentlig, man kan jo ikke gå på tværs. Jeg tror nok, der er sådan nogle smutveje, hvis man kender dem. Kender min svigermor. Men jeg tror, altså på mange måder kan man sige, der er jo også enormt, jeg kender rigtig mange dygtige designer, der har lavet ting på IKEA, som faktisk er i stand til at producere nogle møbler, som er designmæssigt ret høj standard, som du kan få for ingen penge. Og jeg kan godt lide den tanke om, at vi det der med, om det skal være dyrt eller for at få godt design, at det behøver det ikke at være, og at man kan godt gå i IKEA og faktisk få noget design, der har en høj standard,
og lavet enormt dygtige folk til en billig penge. Mm. Jeg kan godt lide den tanke. Jeg synes, det er også derfor, jeg synes, det er interessant at lave huse, som ikke koster ret meget, eller som, hvor budgettet er lavt. Det er interessant at få... Man siger, det er jo ikke noget problem at lave noget, der er smukt, hvis budgettet er ubegrænset, men at lave noget, der er smukt for et meget lille budget, det er enormt svært. Det er en kunst. Ja, og det kræver noget andet, og en anden faglighed. Så derfor har jeg ikke nogen problemer med at lave noget for IKEA, for jeg synes faktisk, at grundholdningen og grundtanken om, at man kan få godt design for en billig penge, det er okay. Mm. Og en del af det her med at gå igennem det her store varehus, som man skal tage selv og sådan noget, det handler jo rigtig meget om at optimere og gøre det billigere. For hver gang du kan få folk til selv at pille noget ned fra en hylde, så har du sparet nogle processer og så videre. Ikke? Der er ikke mange ansatte til hjælp. Så på den måde kan man sige, det er nok promissen, at hvis man gerne vil have komfort, så skal man også betale for det. Jeg bliver tit overrasket, når jeg møder nogen, som sådan ser ned på IKEA-møbler. Jeg har selv rimelig mange IKEA-møbler derhjemme, og dem, som ikke er IKEA, aner ikke, hvad er. Og jeg er også, altså, du er også ligeglad. Hvad angår sådan noget med design og boligindretning, der er jeg fuldstændig blank. Altså. Det er ked af at høre, Tom. Ja, men det overrasker mig, men jeg, altså for nylig oplevede jeg en, som decideret sagde til mig, som ikke havde været hjemme hos mig, men som sagde til mig, at hun kunne simpelthen ikke lide at være i et hjem, som var fuld af IKEA-møbler, hvor jeg tænkte, okay, hun skal ikke hjem hos mig. Altså, ja. Ja. og jeg forstår ikke rigtigt, at det er sådan en type snobberi, som jeg ikke rigtig forstår egentlig. Altså, jamen, hvis du nu skal prøve at forklare det, hvad kommer det så af? Kommer det af, at IKEA er let tilgængeligt og relativt billigt, og derfor så, uden egentlig at kigge på æstetikken i det, så beslutter man sig for, at det er et dårligt smag? Altså som sagt, så forstår jeg det ikke helt, men hvis vi skal prøve at forstå det, så er det noget med, at det er finere at have sin egen unikke smag, som man har fundet på forskellige loppemarkeder rundt omkring, end det er at have købt det samme, som hedder et eller andet på svensk, som alle andre i verden også køber, og som er sådan et modulmøbel, og som man har købt, fordi det er billigt, og det er effektivt, og det er sådan, det er nemt, altså man skal jo samle det, så i virkeligheden er det måske ikke så nemt igen, vel? Men altså, der er sådan et eller andet, det er billigt i hvert fald, ikke? Og billigt versus dyr, det er jo klart, det er jo selvfølgelig en markør i forhold til fin og lav kultur, ikke? Og der er jo lige nu en opblomstring af antikvitetsprogrammer og sådan nogle genbrugsmøbelprogrammer i tv, som handler om, at vi skal gå ud og finde noget, der er helt unikt, som vi så sætter sammen på en interessant måde, som går direkte imod fortællingen om IKEA, som er demokratisk design til alle. Vi har alle sammen den samme reol derhjemme. Så på en eller anden måde, så tror jeg også, det ligger lidt i tiden. Fordi da jeg var yngre, der var IKEA bare det fedeste. Altså, da jeg flyttede hjemmefra, der var det super fedt at have IKEA-ting. Og man skulle ud og have en eller anden startpakke og alt det der. Men lige nu er der en fortælling, synes jeg, omkring ting som IKEA, at det er blevet utrolig... altså, jeg ved ikke, om man vil sige dårlig smag, men det er virkelig, det er ikke i orden at gå i IKEA og købe ting lige pludselig. Det ved jeg ikke, om du genkender det. Altså, det er lidt med IKEA, som det er med Hens og Maurits. Altså, alt hvad vi tager på os, den bil, vi kører i, de møbler, vi stiller i vores hjem osv., det er og bliver jo... Altså, det har jo for længst holdt op med at være noget, som bare skal opfylde en basal funktion. Altså, jeg skal have et bord, som jeg kan stille min kaffekop på, eller jeg skal have en sweater, sådan, så jeg kan holde varme. Basalt set kunne vi alle sammen have to skjorter og to sweater alle sammen, og så var det... løb kørt. Men indlysende nok, så vil vi jo enormt gerne vise os, der er ikke noget nyt i det, jeg siger, men som individualister vil vi gerne være specielle, og vil gerne fortælle en historie omkring os selv. Og derfor sådan en som mig prøver at lade være med at gå i IKEA, fordi jeg vil jo meget gerne have det bord, som har den historie, som er lavet af den arkitekt, eller som min bedstefar havde, eller som har noget andet og mere end det. Men dybest set kan jeg jo godt se, hvor latterligt det er, at jeg er en af dem, som har det på den måde. At man ikke bare køber den der skjorte til 199 kroner, når den måske dybest set er den samme kvalitet som den til 1000. Mm. Der er to ting, jeg aldrig har forstået, og det er så nok bare mig, men altså den ene, det er det der med at have sådan nogle statussymboler, som man har, fordi det er fint, og så kan man få en status, og det andet, det er guilty pleasures, altså det med, at der er en omvendt af noget, som er lavstatus, som man ikke vil være ved, at man godt kan lide. Jeg vil våge at påstå, med risiko for, at der er nogen, der finder et eller andet modeksempel, men jeg vil våge at påstå, at det ikke er noget, jeg på den måde omgiver mig med, og det undrer mig altid, når
folk fortæller om det her spil, der er, som går fuldstændig hen over hovedet på mig med, hvad det er for noget tøj, man har på, og hvilke møbler man har, og så er der et eller andet spil, et eller andet magtspil mellem, hvem der så er de seje, og hvem der er mindre seje, og sådan noget. At det går fuldstændig hen over hovedet på mig, og jeg bryder mig overhovedet ikke om det, så jeg har det egentlig meget fint med, at det går hen over hovedet men på så, mig. Men så ved vi nu, Torben, at du lever et 20% lykkeligere liv end alle os andre. Altså, jeg kan for pokker ikke være den eneste, der ikke har noget problem med, uden at rødme og sige, at jeg har masser af IKEA-møbler derhjemme. Nej, det tror jeg ikke. Hvor mange har IKEA-møbler derhjemme? Raise your hand. Torben, jeg har da lidt mistænkt for, fordi at hver gang der er, vi, og det tror jeg, Dorte vil give mig ret i, at hver gang vi er inde på en diskussion omkring design, møbler, arkitektur osv., så er folk meget, har de en tendens til enten at gå ind i det, eller sige, jeg kan ikke forstå, hvad al den hype er omkring. Mm. Men det er noget andet, når vi taler musik, har jeg lagt mærke til. Nikolaj. Du er jo klassisk uddannet pianist, og kommer fra sådan, kan man sige, sådan en af Danmarks store musikerfamilier. Må jeg sige det? Ja. Du kigger meget skeptisk. Synes jeg selv lyder flot. Og ikke desto mindre, så har du stået og været vært for Eurovision, som vel er sådan vedtaget dårlig smag inden for musik, eller hvad? Ja, det har jeg. Altså, det handler om flere ting. Det handler om, at jeg jo på et relativt tidligt tidspunkt i mit liv fandt ud af, at jeg behøvede ikke gøre, hvad folk forventede af mig. Det var måske mere en personlig dogme, som jeg fik ind sådan omkring 30-årsalderen, da jeg holdt op med at spille klaver. Hvis du lige kigger på Eurovision som begivenhed, så vil jeg nærmest sige, at man netop skal kigge på det som en begivenhed, og ikke nødvendigvis som en musikalsk begivenhed. Det, altså nej, musikken er nok ikke noget, der vinder hverken priser eller noget andet. Men det er en fest, hvor Europa slår havemøblerne sammen, og på trods af alt, hvad vi nu battler om i det daglige, og hen over diverse skel og landegrænser osv., så holder man en fest, og ja, det kan man så også få en masse polemik ud af. Men det er, hvad det er. Men jeg har lige siden, at min mor bankede på, og jeg sad og hørte Duran Duran, og har været 10-11 år gammel, og hun kiggede ind, og ikke et ondt ord om min mor, som har givet mig en forrygende musikalsk opdragelse, hun var faktisk min første klaverlærer, men så stak hun hovedet ind og sagde, Duran Duran, som var det store New Romantics band, og gud, det var jo sådan den meget, meget tidlig gryende seksualitet, som man var ved at opdage, og det piger, og de havde gule skjorter på med skråluk, og det var en ny vej, og en glamorøs verden, som jeg var fascineret af. Så stak hun hovedet ind og sagde, nå, du er også begyndt at høre lortemusik. Du er også en af dem. Fordi jeg sad jo med hovedet begravet i Beethoven-sonater, Chopin-etyder osv. Men har jo altid haft, apropos det med at stå på mere end et ben, så har jeg jo altid haft en interesse i både, jamen i dag kalder vi det fine og lavkultur, altså i virkeligheden så har det jo sådan, musikalt set i hvert fald, og hvis vi lige vender blikket sådan mod musik som helhed, og ikke stiger blinde på hverken klassisk eller Eurovision-musik, jamen så er der to slags musik, som det jo er sagt mange gange før, i forskellige versioner, og det er god og dårlig musik. Jeg kan jo sagtens, og meget apropos det arbejde, jeg laver herinde, så er det jo, altså mit mål er jo i en kommerciel setting, men også indimellem, hvor vi parkerer det kommercielle og håber på, at der er nogle fonde, og at der i øvrigt er en Tivoli-butik, der går så godt, at vi kan levere noget kunst på nogle lidt andre parametre, så handler det jo netop at lave noget, der har en kæmpestor bredde, og gerne også en kommerciel motor, men som også har en dybde. Og de to ting kan nogle gange pares, andre gange så skal man bare dvæle ved, at det er fantastisk at have noget, der er bredt, så længe det har en høj kvalitet. Mm. Altså, ja, det kommercielle og kvalitet er ikke nødvendigvis hinandens modsætning. Det er jeg blevet meget gammel, før jeg opdagede, at det man kan godt få de to ting til at hænge sammen, ikke? Altså forretning og kvalitet. Men traditionelt set kan man sige, at hvis der er noget, der er meget kommercielt, så bliver der rynket på næsen af det. Mm. Også selvom det kan have en høj kunstnerisk kvalitet, eller hvad? Det tror jeg gør sig gældende mere inden for de klassiske kunstarter, end det nødvendigvis gør sig gældende inden for pop- og rockmusikken, hvor man på et relativt tidligt tidspunkt har indset, at jamen, da popmusikken
forarvet borgerskabet og den klassiske musiks ligesom verdensherredømme, eller jazzen havde selvfølgelig også opstået nogle årtier forinden. Men da popmusikken kom ind og kom ungdomsoprøret i forkøbet, og på en eller anden måde varslede nye tider, og at der var noget andet, som appellerede til ungdommen, og at de måske i virkeligheden kunne finde på at gå deres egne veje. Allerede i kølvandet på det, så opstod der jo også en intellektualisering af netop selvsamme popmusik, og det blev okay, at noget var mega populært, men også havde noget på hjerte, og måske ligefrem også havde en høj kunstnerisk kvalitet. Der gik jo ikke mange år fra Presley til Dylan til Beatles og derop til Bowie og til Prince og så videre, før at man ligesom man havde igen den gode musik og så den dårlige musik. Mm. Og den dårlige musik, det var måske den man lod stå på tankstationen, og den gode musik, det var den hvor du kunne sidde og tude over teksten som teenager op på de vers. Mm. Mm. Torben, jeg ved at du har et 4 minutter gennemgangen. Nej, jeg forberedte bare Anne på, at jeg måske gerne lige vil prøve at tage den brede historiske pensel i forhold til det her. Ikke? Så det kan godt komme nu. Det synes jeg, det er nu. Altså, hvis vi går tilbage til middelalderen, så var der sådan meget entydigt en finkultur og en lavkultur, og der blev ikke sat spørgsmålstegn ved det overhovedet. Finkulturen, det var hoffet, og det var kirken, og lavkulturen, det var nede på kroen og så videre, ikke? Og på markedet. Og det var, altså, det var så drukviser og smedviser og så videre, ikke? Og finkulturen, det var så altså fine madrigaler eller messer inde i kirken osv. Nu tog jeg bare musikalske eksempler, men det var faktisk den, på en eller anden måde den vigtigste kunstart på det tidspunkt. Du kan godt finde litteratur også, hvor du har noget lignende. Ikke? Nå, men det der så sker sådan med en meget, meget bred historiske pensel, det er, at hvis vi lige springer frem til 1800-tallet, så kommer der det nye borgerskab og den nye middelklasse, og der bliver lige pludselig vigtigt, hvor man orienterer sig hen. Altså om man, fordi man bliver socialt bevægelig på en anden måde, end man var før. Der var man ligesom født ind i en bestemt social klasse. Som du ikke rykkede dig ud af. Ja, meget groft sagt. Ikke? Så kan du ligesom bevæge dig opad eller nedad, og de kulturelle markører kan ligesom vise, hvor du bevæger dig hen. Og derfor blev snobberi en stor ting, og derfor blev det her med, hvad du orienterede dig mod, blev meget, meget vigtigt. Og det fortsatte langt op i det 20. århundrede med en masse mellemregninger, jeg springer over. Hvor vi så i 60'erne får en begyndende oprydning af det her. Nikolaj var inde på det her med, at der kommer rockkritikere og så videre, der kommer rock, der kommer sådan analyser af rockmusik og film og så videre. Der kommer popkunst, og der er bands som for eksempel Beatles og så videre, der begynder at eksperimentere musikalt, som kommer fra en popmusik, et kommercielt musik udgangspunkt, som begynder at eksperimentere. Og det er så anledningen til det, som nogen har kaldt for den postmoderne æra, hvor at man begynder at bløde op mellem det finkulturelle og det lavkulturelle, som gør, at vi i dag står med en langt, langt mindre rigid forskel mellem det finkulturelle og det lavkulturelle. Det er ikke sådan, at det er fuldstændig forsvundet. Der er stadig en masse markører, men de er sådan lidt mere flydende og væver sig ind i hinanden og er mere subtile og sådan noget. Mm. Tror du, det ender med, at det helt går bliver opløst? Ikke så længe folk har et behov for at vise, hvad de har hjemme på hylden for at kunne. Så længe der er noget, der hedder statussymboler, så vil der også være noget, der hedder finkultur. Og det er meget interessant, det er meget interessant lige det, du siger, Torben, også inden for den klassiske musik, hvor jo et eller andet sted stadigt holder fast i nogle dogmer, som blev vedtaget netop for godt og vel 100 år siden, som handler om koncerten som institution, altså den klassiske koncert som institution, hvor at langt de fleste, som går til en klassisk koncert, jo stadig den dag er i tvivl, medmindre man har et årskort, hvad jeg lige vil sige, til torsdagskoncerter eller deslige. Hvornår er det nu, man klapper? Hvordan er det nu? Hvad for noget tøj skal jeg på? Og så videre. Fordi man for godt og vel 100 år siden kunne lave en eller anden form for forum, hvor at man som det etablerede gode borgerskab kunne lave en markør i form af nogle regler omkring en fortægelse, som var forbeholdt de få, når man så ikke havde en adelig titel eller nødvendigvis var via kirken højt op i klassesamfundet, ja, så kunne man opfinde nogle andre, og hvis man så havde lidt penge selvfølgelig, fordi så kunne man jo holde pøbelen uden for døren. Men finkultur eller lavkultur, man kan også diskutere kvalitet. Ikke? Altså kvalitet, kan du ikke begynde at sige, at det er snobbet og synes, at kvalitet er godt, eller man kan se en særlig kvalitet, f.eks. i et møbel, der ikke er et IKEA-møbel, som kan være produceret på en særlig måde, eller som har smukke linjer, eller sat sammen på en særlig måde. At man er nødt til på en måde at være mere nuanceret i sine kvalitetsbegreber, fordi kvalitet er også
det kan være noget, der er dyrt, og det kan være vanskeligt, eller det kan, men det kan også have en designmæssig kvalitet, eller det kan have en kunstnerisk kvalitet, som ikke nødvendigvis er afhængig af, om det er vanskeligt at gøre, eller om det er dyrt, eller alt efter, hvor vi er henne i verden. Ikke? Så der er jo stadigvæk nogle kvalitetsbegreber, som man gerne vil fastholde og dyrke og prøve at forstå. Når du taler om kvalitet, Dorte, fordi lige præcis kvalitet, synes jeg jo, der har IKEA jo virkelig en udfordring. Nu er jeg ikke, jeg laver ikke møbler i IKEA. Nej, men kan man omgive IKEA med kvalitetsbyggeri? Det tror jeg bestemt, man kan, og jeg tror, at kvalitet er mange ting. Kvalitet kan være noget, der er gedint og robust, og kan være lavet af lækre træsorter, eller det kan være rigtig mange ting. Ikke? Men kvalitet er jo også, når jeg ser på det som arkitektonisk kvalitet, så er det ikke noget, der er nødvendigvis afhængig af, om materialerne har en god kvalitet. Men det er jo en omsorg, og måske også en viden, og der er talent, og der er alt muligt andet. Og der er særlig, hvad skal man sige, en grundighed i måden at arbejde med tingene på, som gør, at man kan få kvalitet ud i den anden ende, som er uafhængig af, om det er en IKEA, du pakker ind, eller om det er Statens Museum for Kunst, eller natursten eller beton, ikke? Der tror jeg også, vi må ind i den her skelne mellem de anvendte kunstarter og de frie kunster, ikke? Fordi der er måske nogle mere fasttømrede kvalitetsbegreber i forhold til omhyggelighed og sådan noget, som gør sig gældende inden for arkitektur og design, som nyere kunst og musik har ligesom kastet på porten, sådan, så et punkband som Sex Pistols, der ikke var specielt omhyggelige eller specielt dygtige musikere, alligevel har nogle kvaliteter, nogle andre kvaliteter end dem der, ikke? Som man sådan fra en håndværksmæssig synsvinkel, så må man sige, at det er simpelthen ikke, det er ikke godt nok, det der. Nej. Men fra en musikhistorisk synsvinkel er det fuldstændig uomgængeligt. Ikke? Og på samme måde inden for billedkunsten, som endnu mere end musikken har kastet håndværket på porten, sådan meget groft sagt igen, meget generaliserende, men altså hvor det handler om nogle helt andre ting, end at være god til at male enormt præcist, eller være god til at hugge i marmor, eller sådan noget. Altså man kigger på samtidskunsten, billedkunsten i dag, så er det nogle helt andre ting, der er på færre. Så derfor så bliver det der kvalitetsbegreb meget svært at operere. Men kunstnerisk kvalitet har altid været, altså også i arkitekturen, kunstnerisk kvalitet. Det kan du ikke definere som håndværksmæssig kvalitet. Man kan også tale om, altså kunstnerisk kvalitet kan være mange ting. Men det væsentlige i forhold til kvalitet, det allersikreste parameter, man kan tage i brug for at definere kvalitet, fordi hvordan søren gør man det, hvis vi begynder at sprede kvalitet ud på forskellige parametre? Det er tid. Og så kan du tale om det holder. Om det holder, og det er ikke bare om den bænk, man har købt i IKEA, om den står efter 10 års brug. Det er jo lige så meget om vi sad her under middagen, inden vi satte os her, og talte om et Prince-album, som havde 30-års jubilæum, nemlig Parade, som jo var et mesterværk, som var et kunstværk, som i øvrigt forenede det at både have en kæmpe volumen kommercielt, altså det var over alt det album, det var det album med Kiss, og samtidig også have en meget, meget høj kunstnerisk nerve og kvalitet. Og når du siger Sex Pistols og hvad de gjorde i 70'erne, så vil jeg jo hæve det, at det var jo også en meget spørgsmål om timing. Altså indlysende nok var det meget et spørgsmål om, at hvor de var på hvilket tidspunkt, med hvilket budskab, og hvad de betød, og hvad de krassede i på daværende tidspunkt. Om man så nødvendigvis kan sætte deres musik på i dag og hæve det, at det har den samme kvalitet, som det havde dengang, det vil jo nok tillade mig at sætte spørgsmålstegn med. Det tror jeg godt, man kan. Jeg kan. Hører du Sex Pistols i dag? Ja, det gør jeg. Jeg hører det så mere, tror jeg, du er en af de få. Jeg hører det mere, end jeg hører Parade, som jeg også har holdt meget af. Det var nemlig det, vi diskuterede om. Jeg mener kun, der er to numre, der holder på den. Jeg mener, der er flere numre, der holder på Parade, Nevermind the Bollocks af Sex Pistols, men nu bliver det også meget specifikt. Ja, ja. Men det, du siger, Nicolaj, det er... Han siger, det er så ikke rigtigt, men fint. Og hermed kan vi se, at kvalitet er jo i meget høj grad noget subjektivt. Ja. Men det er sjovt, du siger, Dorte, det med kvalitet, fordi jeg har lagt mærke til, at inden for arkitektur og blandt arkitekter, jeg så også, du egentlig havde udtalt om det, der må man ikke tale om skønhed. Mm. Og man må ikke tale om noget pænt eller grimt. Og jeg lagde selv mærke til, da jeg gik på arkitektskolen, når vi var på studietur, og vi kom ud et eller andet sted, og jeg er ikke barn af arkitekter. Jeg er barn af journalister. Jeg er omgivet af arkitektbørn og folk, der ligesom er inde i den verden. Og når vi så var på studietur og kom ud et sted, så sagde jeg, gud, hvor er det flot. Ej, hvor er det flot. Og så var der aldrig nogen, der gav mig ret.
Der var aldrig nogen, der sagde, ja, det er du ret i. Der var sådan et, og så tegnede folk i deres skitsebøger. Nej, gud, ej, fantastisk det der. Der var aldrig nogen. Det var den eneste, der ligesom havde nogle udbrud omkring umiddelbarhed, omkring noget, jeg synes var smukt, eller flot, eller fantastisk. Og så fandt jeg bare ud af, at det var ligesom ikke comme il faut. Altså, at du skulle helst ikke komme med en hvad kan man sige, uprofessionel vurdering omkring noget af smukt eller ej. Du må godt fremhæve en, netop noget kvalitet, et godt materiale eller en fin detalje, men sådan umiddelbart sige noget, synes jeg er smukt, og noget synes jeg bare er grimt. Mm. Det må du ikke. Og det tror jeg... Det synes jeg godt, du må. Ja, og jeg tror, det er en del af arkitektstandens vanskeligheder i dag, hvor der er rigtig mange, der synes, at arkitekter arbejder udelukkende med deres egen æstetik, uden sans for brugerne og sådan noget, hvilket jo ikke er rigtigt, men det er med til at give arkitekterne et dårligt ry, det her med berøringsangst omkring, jamen man har en umiddelbart oplevelse af noget, og jeg ved, det er en subjektiv oplevelse, men man bliver nødt til at tage fat i det og sige, jamen jeg synes, det her er smukt, ikke? Men jeg tror, det er interessant, du siger det her, fordi det, arkitekter har rigtig, rigtig svært ved at udtrykke, hvad de egentlig synes er kvalitet, og man... Ja. Og vi er jo sådan halvstuderede røver, vi er jo ikke rigtige akademikere, og vi prøver at lade som om vi er akademikere, og prøver at skrive nogle meget svære, sådan, det er sådan noget mumble-jumble, øllebølle, ikke? Altså hvis man læser, hvad arkitekter skriver, det er fuldstændig håbentligt. Det er meget svært at forstå. Virkelig uforståeligt. Det kan jeg skrive under på. Og umuligt på mange måder. Og det er noget, arkitekter i virkeligheden skal forbi, fordi vi har sådan set den samme begrebsverden, som alle de andre kunstarter. Når vi taler om flader, så kan vi også tale om flader i musikken, vi kan tale om... Der er nogle grundlæggende begreber, man kan tale om, som gælder for alle kunstarterne, og som på en måde dækker, det dækker selvfølgelig ikke det samme håndværksmæssigt eller mediemæssigt, men det er det samme, vi taler om. Så kan man sige, at arkitektur er noget, som vi jo alle sammen tvunget grad kommer til at skulle, om ikke benytte os af, så i hvert fald tage stilling til, når Tranberg laver sin højhus om på den anden side af, hvor vi sidder her. Mm-hmm. Jamen, så er det noget, som jeg kommer til at se på hver eneste dag, når jeg cykler. Nu synes jeg heldigvis, det er ret skønt med de her kovertårne, som er ved at tage form over på den anden side. Hvorimod en ny symfoni af en ny polsk komponist. Det kan jeg undgå, hvis jeg vil. Det kan du nok godt undgå, hvis det er, at du ikke vil lytte til det. Men det er interessant at se den her sådan, berøringssang, som jo et eller andet sted findes i en anden version inden for den klassiske musik. Jeg var for noget tid siden til en koncert i London i Royal Festival Hall. Og de spillede Brahms 4. symfoni, og der er simpelthen så meget tryk på den første sats. Og musikerne var sjældent ude på kanten af stolen, og dirigenten svedte, og hvad hedder det, musikerne svedte, og det var virkelig medtagende. Og det var der så en yngre gut, rækken bag med mig, der kvitterede for ved netop det her med at klappe eller ikke klappe. At han gav sig kvitter og klappe. Efter første sat, rejste sig op i al energien havde forplantet sig til hans krop, og han rejste sig fuldstændig, altså han havde slet ikke tænkt over det, tror jeg. Rejste sig op og klappede helt som i den der, hvad det er, lægger ro reklame eller hvad det måtte være. Og opdager først, at hele det klassiske musikpoliti, hvor jeg jo et eller andet sted stiltigende var en del af det, kigger på ham, og de hårde Gestapo-folk der, altså, han fik i hvert fald ikke lyst til at komme igen i den her lukkede klub her. Det er da synd. Det er jo sådan, den undskyld mig, det er jo sådan, I dør alle sammen. Lige præcis, og det er jo den krop, det er jo den manglende kropslighed, og det er den der passen på hinanden, og det er den der hysteriske og desperate holden fast i nogle dogmer, som er 100 år gamle, som vi jo i vores lille hjørne af musiklivet herinde forsøger at bløde en lille smule op for, ved at lave nogle tiltag, som uden at give afkald på kernen i musikken, uden at give afkald på det, som det handler om, nemlig at få en eller anden form for transcendental oplevelse ved at møde noget, som er skrevet for 300 år siden, men stadig kan sige os noget i dag, men at løsne lidt op. Det er bare en skidesvær opgave, og hvis jeg havde facitlisten på, hvordan man gjorde, så ville jeg være en rig mand. Men man kunne godt sætte et stort skilt op i starten, hvor der stod, du må gerne klappe alt, hvad du har lyst til. Når som helst. Ja. For eksempel. Han har lavet solo. Torben, kan du ikke prøve? Du er jo med som den kloge af os. Kan du ikke prøve at forklare, hvorfor er det, at når noget går hen og bliver populært, at så synes vi ikke, at det er fint længere, eller så bliver det dårlig smag. Noget, som kan have en høj kvalitet, og som er godt, men hvis det bliver rigtig, rigtig populært, så er det pludselig ikke så fint. Det har jeg altid undret mig over. Ja, nu formulerer du det også som sådan en fuldstændig almen lov, fordi der er en del undtagelser for den regel. Ikke? Men det er rent nok, at det er noget, som... jeg tror, en del af det er især
der hvor jeg kender det især fra, det er sådan noget ungdomskultur, musiksmag, mm. hvor man har opdaget et eller andet band, som man virkelig sætter højt, og så laver de en plade, som bliver enormt populær. Og så kan du ikke lide dem længere. Og så ligesom om, så har man ikke længere... der er ligesom to ting i det. Dels så har man ikke længere det ligesom for sig selv som noget særligt. Det er ikke noget særligt længere, det er noget, alle dyrker, ligesom IKEA. Fordi det er godt? Ja, men for det andet, så synes man som regel også faktisk, og helt konkret sansligt, at den plade, som de er populære med, det vil som regel være en mere poppet plade end de foregående, at den så også er, den er sgu lidt for poppet. Den har ikke den der nerve, som de tidligere plader havde. Og det er, så derfor kan man ikke bare afsværge det som snobberi. Er det ikke bare noget snobberi, det der, Torben? Nej, det ved jeg godt, du vil gøre, men det er det ikke bare. Det er tit en helt konkret fysisk fornemmelse af, at, og det ved jeg ikke lige, hvad fanden jeg skal nævne som eksempel nu, men ja, den der fornemmelse kender jeg godt, at men jeg kender også den modsatte fornemmelse af, at det er helt fint. For eksempel R.E.M. er et godt eksempel. De plader, jeg bedst kan lide af R.E.M., og jeg har fulgt dem lige fra begyndelsen til de sluttede. Og de plader, jeg bedst kan lide, det er faktisk dem, som de blev populære på. Mm. Og det generede mig ikke, at de blev populære. Bare for lige at lave et modeksempel på dem, som de lavede i begyndelsen af 90'erne. For det er faktisk deres bedste plader. Men det er dig, Torben. Men hvis vi nu prøver at se bort fra dig et øjeblik, og så for eksempel tager... nu nævnte jeg Big før, som Bjarke Ingels, som er styrtet frem i verden og laver den ene store prestigebyggeri efter det andet. Og hans byggerier er nemt forståelige. Altså, så hedder det 8-tallet, og et 8-tal opfra, eller VM-bjerget ude i Ørestaden, og det ligner et bjerg, og man kan forholde sig til det. Mm. Og det er nemt tilgængeligt. Ligesom andet musik også kan være nemt tilgængeligt. Og det sekund, det er det, og der er rigtig mange mennesker, der faktisk godt kan lide det og kan forstå det, så bliver det også ensbetydende, så daler det i kvalitet, fordi det er tilgængeligt. Men det er ret sikker på, Tom. Nemt tilgængeligt er ikke nødvendigvis dårligt. Altså, vi taler om, jeg måtte erkende, at jeg synes, at Sound of Silence er en fantastisk sang. Ikke? Det har taget mig 30 år at ture at sige det til folk. Men, det er klart, det er flot. Det er sgu da et fantastisk sang. Men det kræver jo noget, hvis man siger, noget selvtid nogle gange at have en egen vurdering af de ting, man ser, men fordi det er nemt tilgængeligt, behøver det jo ikke at have en dårlig kunstnerisk kvalitet. Mm. Altså, apropos Sound of Silence. Men er du sikker på, at folk ser ned på Bjarke Ingels, fordi at det er let tilgængeligt? Nej. Nu taler jeg om i arkitekturkredse, i arkitektkredse. Der er han virkelig en torn i øjet. Det må dårligt jo give mig ret i. Men så ikke også lidt jantelov over det? Fordi det der med folk, som ligesom man får fornemmelsen af, kolleger har fornemmelsen af, at de får det for let. Ja. Altså, fordi kolleger kan du ikke vurdere udefra, fordi de synes jo, ja, Bjarke Ingels, nu er han i medierne igen, ja. Nu har han fået et eller andet smart tiltag. Ja, de synes, det er skide irriterende. Ja. Det er jo sådan, altså det er jo bare sådan lidt... Ja, men vi kan jo spørge Nikolaj, fordi han er jo lidt over i, bare over i musikken. Lidt samme, altså det her, har du ikke mødt mange, som synes, at det er irriterende, at du bruger dit talent og din klassiske uddannelse, som du gør? Altså til at åbne musik op for masserne, skulle jeg til at sige. Altså nu er det jo noget tid siden, at jeg selv satte mig til flylet og indspillede plader og den slags. Men der er helt sikkert nogen, der har vrænget lidt på næsen af måden, jeg gjorde det på dengang. Og fred være med det. Hvis man kigger på, hvad der foregår derude i dag, og det er måske lidt tilbage til det vi snakkede om lige før, med at man har jo ligesom vendet sig til, at noget, der havde en ekstrem tyngde kunstnerisk rent faktisk også kunne være super bredt. Altså... fra Bowie til Dylan og til Prince, som vi også har snakket om og så videre op igennem tiden. Så det har ligesom været, det har været okay, at noget var solgt i millioner, og samtidig kunne blive rigtig, rigtig godt anmeldt. Blandt kritikere tror jeg, at man har en lille tendens, og måske især inden for min meget traditionelle verden, eller i hvert fald mit udgangspunkt, for så vidt angår den klassiske musik, at når der kommer en lang, eller når der kommer en Nigel Kennedy, to meget forskellige musikere i parentes. Men nogen, der har lidt dejligt sjove og lidt anderledes, så går lidt ud af det. Ja, og så prøver at udfordre konventionerne. Og Nigel Kennedy, som jeg har siddet og spist middag med, jeg tror faktisk på den her restaurant her for 7 med hanekamp. Og som sad i sin Aston Villa-trøje, og som taler et sprog, som... Altså, som havnearbejder. Ikke engang bliver talt på Villas hjemmestadion. Altså, som er en rigtig arbejder, og der er ikke noget postuleret over ham. Det er ikke et eller andet, han har gjort for, at okay, her var der en plads, jeg kunne tage. Han er ikke verdens bedste violinist. Han spillede Beethoven. Han spillede i øvrigt på et afbud. Så det var ikke en om jeg så må sige,
det var en nødsituation, men det var alligevel en interessant koncert, og du vil sikkert kunne finde fejnsmækkerne, som siger, ja, men det var galt. Og det var det også. Der var rigtig mange ting, der ikke fungerede. Men han er en spillemand af Guds nåde, og så kunne han noget andet. Og hvis man altså, så er der den berømte øde ø. Skulle du have Beethovens violinkoncert med på en øde ø, så må du ikke tage hans. Men der er ikke nogen, der tvinger ud på den skide øde ø. Du kan sagtens have Nigel Kennedys ved siden af Heifetz, ved siden af Kramer, eller hvem du nu elsker højst. Så det der med, at han er med til at berige musikken med noget andet, det er da cool. Mm. Og det samme Lang Lange i øvrigt. Altså, det kan godt være, at der er nogen, som sidder på din avis eller andre steder, som synes, det er pissirriterende, at han indgår en kontrakt med Adidas og får lavet sin egen sneaker. Jeg synes, det er meget cool. Og frem for alt, så spiller han godt. Og nej, jeg vil nok ikke købe en Brahms-plade med ham, men så kan jeg bare lade være. Mm. Alex Arntzen fra Dansk Folkeparti. Han har i den her uge skrevet et indlæg i Politiken, hvor han mener, at al arkitektur skulle være oppe til folkeafstemning. At der bliver bygget simpelthen så meget grimt og sådan meget dårligt. Folk får en modernistisk hammer i synet, tror jeg var det udtryk, han brugte. Og han synes, at man burde lade folket stemme om, hvilke bygninger der skal bygges. Men Dorte, synes du ikke også, at folket skal have lov at bestemme? Hvad for nogle bygninger, vi skal omgive os med? Altså, jeg skal jo sige, jeg burde jo sige ja, men det synes jeg ikke. Du fanger mig selvfølgelig lige der, hvor jeg ikke skal fanges. Men nu tror jeg, at hans udgangspunkt er jo, at han har en smag selv. Ikke? Han mener noget selv. Han synes, at han kan ikke lide de der moderne bygninger. Han synes, at der skal være noget, der er til at forstå, og noget, som i hvert fald han kan forstå. Ikke? Ja. Og jeg tror, at det er udtryk for en form for frustration selvfølgelig over for det abstrakte og det mærkelige. Og det, han kalder modernistisk, som jo egentlig ikke er modernistisk, hvis man skal diskutere det fagligt. Og det skal man selvfølgelig prøve at forstå. Hvorfor er arkitekter, hvorfor arkitekturen i virkeligheden distancerer sig så meget fra den folkelige mening, at man overhovedet ikke kan forholde sig til. Mm. Og hvorfor har det, tror du? Hvorfor er det, at altså, han repræsenterer selvfølgelig et meget ekstremt synspunkt, ja. Men jeg synes generelt, måske i tiden, at der er en holdning til, Torben nikker, at arkitekter er ret langt fra, hvad folk vil have. Ja. Eller hvad, Torben? Det kan jeg sige om. Det, jeg er jo meget glad for at høre, hvis jeg skal begynde der, at der bliver mange cykelstativer ved det nye IKEA, fordi hvis der er noget, arkitekter ellers hader, så er det cykelstativer. Og det er, fordi cykelstativer er grimme, men der er bare et behov, der er et folkeligt behov for cykelstativer. Og det er bare et eksempel på sådan mange arkitekters traditionelle arrogance, som også viser sig hos moderne arkitekter som Henning Larsen, Arne Jacobsen og sådan nogen, der ville bestemme alt omkring interiøret på de steder, hvor folk arbejdede, hvor de ikke fik lov til at have en stumtjener til at hænge deres tøj på, fordi osv. osv. Der er masser af de der anekdoter, hvor arkitekterne de har skulle være store visionære kunstnere, og derfor har ødelagt det miljø, som nogen andre end dem selv skulle være i. Og hvad angår modernismen, jeg skal nok komme til en pointe om det. Hvad angår modernismen, så... Jeg har lige noget, jeg godt vil sige. Ja, det har du sikkert. Du må endelig korrigere mig, men der er i hvert fald en tråd i modernismen, og den kan føres tilbage til blandt andet Le Corbusier, den store modernistiske arkitekt, som har været en fadase, og som man simpelthen må anerkende har været en fadase. Ideen om, at man kunne lave rationelle bygninger som kasser med noget grønt imellem, og så en ny kasse og noget grønt imellem. Og det er muligvis discountudgaven, jeg formulerer her, men dem er der eddermame mange af. Ikke? Og det er, hvis man skal følge Alex Arntzen et stykke vej, det er simpelthen en fadase, at man i stedet for at lave lukkede områder med tæt byggeri, har lavet de der klodser med noget fladt imellem, så man får de her vindblæste boligblokke, ikke? Som man desværre til en vis grad har gentaget ude i Ørestad, men nu skal jeg ikke forvilde mig ud i det. Det, som bare er problemet med Alex Arntzens idé om så at ville gøre det fuldstændig demokratisk, det er jo så, at folket mangler den der faglighed, som arkitekterne har, som jo også spiller en rolle, når man skal lave, altså folk, hvis man skal være sådan lidt hård, folk ved sgu ikke en skid om, hvordan en bygning skal bygges, og hvad der kan holde, og hvad der holder i længden, og hvad der måske ser flot ud på en tegning, men som i virkeligheden ikke vil holde. Så der er jo en faglighed der, som man ikke bare kan give køb på, og som er utrolig vigtig for, at alle de bygninger, vi har omkring os, de fungerer ordentligt. Ja, det tager jeg lige over.
Dorte, er du fordi, sådan en arkitekt, der sådan, bare designer det hele fra start til slut, og så må man ikke lave om på det? Nej, det er ikke, og det er der ikke nogen, der gør i dag. Altså, men du har fuldstændig ret. Det er rigtigt, at hvad skal man sige, det som jo er paradoksalt, det er, at arkitekterne går fra at ville altså lave det gode liv, eller lave de fysiske omgivelser til det gode liv. Og man kan sige, at på det tidspunkt her bor folk i små, virkelig dårlige lejligheder i baggården, og der er ingen toilet, der er ingen bade, der er ingenting. Så forsøger man at tænke rationelt omkring det her, og forsøger at løse problemet. Med lys og luft imellem husene. Det er derfor, man har den der store græsplæne, du taler om. Man skulle have lys, man skulle have luft, og så videre. Der er rigtig mange fine tanker omkring at gøre verden bedre for den almindelige befolkning. Og det, som man måske glemmer, som jeg tror er rigtig vigtigt, det er faktisk det man kan kalde det kunstneriske. Man kan også bare tale om det gode liv, som handler om noget andet end bare at få de basale behov dækket. Når de basale behov er dækket, så er der et behov for socialt samvær. Der er et behov for at kunne sidde med ryggen op ad en varm mur. Og der er rigtig mange andre ting, som både er haptiske og som også er følelsesmæssige. Og som jeg tror, arkitekter, du sagde i forrige omgang, at arkitekter vil ikke tale om det, der er kunstnerisk eller det, der er smukt. Og man har rigtig, rigtig svært ved at tale om andet end det, der er praktisk og løser et problem. Og det tror jeg, at en del af problemet er, at vi ikke må tale om det følelsesmæssige, eller må tale om det, der kan tilbyde det ekstra, der ligger ovenpå det basale. Og en anden del af problemet er selvfølgelig, at vi er jo ikke, frie kunstnere. Vi har ikke, arkitekterne har ikke, når vi taler cykelstativer, eller når jeg tror jo, at når arkitekter ikke vil lave cykelstativer, så er det fordi, man ikke vil lave en barriere imellem gaden og det sted, man skal hen til. Det handler også om at... Cyklerne kommer til at stå der alligevel. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg tror, at tingene er, de er selvfølgelig mere komplicerede end som så, men der er jo også nogle præmisser, når man laver arkitektur, som handler om økonomi, som handler om interessenter, som både kan være politiske og som kan være i høj grad økonomiske, som man skal have til at hænge sammen. Og på den måde er arkitekten jo blevet en spiller, som ligger længere ude i beslutningskæden, end de kan lide at være. Jeg oplever det jo lidt sådan, altså som værende en mand, der står uden for dine cirkler, at det jo ofte er, at der er meget, meget lang gap fra projekteringsfasen og på den skønhedskonkurrence, der jo er, hvor det er visionerne og det bidrager med ligesom på den helt store klinge og på de store overordnede linjer til en bydel eller til byen i det hele taget. Man kunne jo nævne, man kunne også lade være, men for eksempel det er byen ude i Ørestaden, apropos Blæst, og man kunne også nævne, Operaen, som, og med alle de gode ting, som vi har fået ud af de her bygninger, så er der sandt for dyden også meget, meget lang afstand fra at der blev skrevet en kontrakt under. Og så er der et eller andet ledelsesmæssigt, der er gået galt i den fase, der er gået, den meget lange fase, der så slutter med, at man klipper en snor over. Hvor at dem, der skal bruge, apropos det du siger, Torben, dem, der skal bruge og have deres daglige gang og virke i de her steder, ikke bliver taget med nok på råd i tide. Mm. Og alle de her, og det der skal jeg skrive tykke bøger om, men som almindelige bruger og beskuer af den slags projekter, så har jeg bare oplevet det gang på gang. Hvordan man ikke når at få de her ting med, fordi så skal det gå stærkt, og så holder økonomien op med at være der, og så skal man faktisk gå den modsatte vej økonomisk, men man skal faktisk skynde sig mere, end man troede, fordi man blev forsinket og 17 andre ting. Og så står man med nogle af de der hvorfor-spørgsmål, når man så står med det. Men en af de ting, som er interessant, er faktisk, at vi havde måske også mindre viden, og der var mere, og du er fuldstændig hovedbesømmet, når du siger, arkitekterne, ligesom Arne Jacobsen, som jeg er stor beundrer af, at man havde en æstetisk vision, som man gerne ville have gennemført. Og den der viden om, det blæser, når vi laver sådan nogle lange huse, den havde man måske, der var man ikke interesseret i. Og i dag er den der viden faktisk til stede. Vi ved godt, at når vi laver bygninger, der gør sådan her, så laver vi en vindtunnel. Og når vi bygger høje huse, så kommer der også vind ned af facaderne. Så der er en rigtig meget viden, som vi faktisk har nu, som man ikke havde, eller man ignorerede for 20 år siden, eller 30 eller 40 år siden, som gør, at hvis politikerne, fordi det er sidste ende der, beslutningerne tages, er opmærksom og er omhyggelig, så er man faktisk i stand til at skabe meget, meget bedre bydeler, meget mere omsorgsfuld og hvad skal man sige, human arkitektur. Mm. Dorte, hvad synes du som arkitekt om Tivoli?
Er det god eller dårlig smag herinde, når man går rundt? Altså, Tivoli er jo magisk på mange måder, og det er jo det, vi gerne... Det vil jeg i hvert fald gerne selv personligt være med til at lave noget magisk i hverdagen. Mm. Og det er selvfølgelig en kunstnerisk ambition, og det er også en ambition fra et velfærdssamfund, hvor vi ikke bare skal sørge for, at folk får noget at bo i, men at vi også kan tilbyde noget oven i det. Hvad er det, der gør Tivoli magisk? Hvad gør Tivoli magisk? Skal vi reklamere for... Kig ud af vinduet, kan man sige. Det magiske ved Tivoli er jo, at man i en meget lille skala... Altså, hver gang man kommer i Tivoli, jeg husker Tivoli fra jeg var barn, og hver dag, jeg havde fødselsdag, så var jeg her. Og det var altid fantastisk, ikke? Og når man kommer her hver gang, så tænker man, gud, var det lille? Ja. Det er jo ingenting. Altså, der er jo den der påfugle, den står derovre, du kan overskue det, og samtidig så er det jo... Er det et eventyr at gå rundt, ikke? Det er en lille bitte skala, kan du bevæge dig rundt og opleve nye verdener, og det alt sammen er på en måde i modsætning altså til nogle andre forlyst, altså Disneyland eller noget andet. Der er ingen, der prøver at overmande dig. Du er i stand til at selv at opleve og forstå det, du ser i et roligt tempo, og det tror jeg, det er det, der gør Tivoli magisk. Mm. Og det er der, man skal passe på, ikke? Og ikke lægge for mange oplevelser og for meget sådan, hurtighed ind. Det er jo et langsomt sted at være. Mm. Torben, finder du også Tivoli magisk? Jeg har nok ikke det samme forhold til Tivoli. Altså, hvad kan man sige? Jeg har været her nogle gange som barn, hvor det var sjovt, men altså, jeg er også typen, der ikke tør gå op i rutsjebanen og sådan noget. uden at vi skal gå mere ned i det. Men, så jeg har nok ikke, jeg har ikke et så intenst forhold til Tivoli, som jeg tror, at de to andre har. Men en ting, som jeg synes er interessant, det er det her med, altså når vi taler om finkultur og lavkultur, at Tivoli på en eller anden måde er begge dele. Og vi snakkede lidt om det under middagen, at pantomimen er et godt eksempel på noget, der lægger sig midt imellem, fordi det er egentlig en lavkulturel ting i udgangspunktet, men fordi den er blevet gammeldags, så er den blevet lidt finere. Så det at dyrke pantomimen, det er sådan lidt finere end at dyrke et eller andet sådan nymodens lavkultur, fordi det er altså noget gammeldags har det med at blive fint, når tiden går, når det er tydeligt, at det ikke er tidssvarende mere. Så det at dyrke det giver sådan en eller anden. Og der kunne man nævne mange andre ting med operette og kankang og hvad ved jeg. Mm, altså, musical og revy, som Tivoli også har. Jo, men de eksisterer på en anden måde, måske lidt mere levende. Pantomimen er meget museal. Ja. Du har en masse fordomme, ikke? Det kan godt være, at der er vildt gang i avantgarde-pantomimen. Jeg ved, Åland står for en pantomime. Det gør hun. Hun har skrevet musik til en pantomime, som får premiere til juni. Ja. Okay. Der sker ting inden for pantomimen, så nu kommer jeg lige med noget. Men altså, pointen er i hvert fald, altså sådan den helt traditionelle pantomime, der er sådan et eller andet, hvor den lægger sig, den er født som en folkelig ting, og den er blevet sådan lidt, den har fået sådan lidt skin af, at det er sådan... Mm. Nicolaj, er du enig i, at der både er sådan finkultur og lavkultur herinde, og I forener det? Er du sikker? Ja, det er jo, fordi det skal der være, at der er en, der sekunderer mig nede fra publikumsrækkerne. Ellers er det ikke Tivoli. Jamen, vil du op og sidde? Og det er jo meget sjovt at høre udefrakommende stemmer om Tivoli. Hvad siger du? Det var nemlig udgangspunktet. Og jeg synes, uden at det skal blive en lang reklamesnak, så synes jeg faktisk, at vores payoff slogan, altid som aldrig før, er meget i synk med det, Carstensen gjorde, da han grundlagde haven og insisterede på. Men at man har nogle traditioner, men man sådan set også prøver at skubbe dem og finde på nye traditioner. Mm. Og apropos det her med haven og det, der larmer osv., så er haven jo, det er de færreste, der egentlig ved det, men den er jo ligesom delt op i tre spor, rent arkitektonisk, rent planlægningsmæssigt, man har ud mod den side. Altså bag ved glassalen har man havedelen med den smukke have foran slottet og græsplænen og søen osv., og så har man om som sige, det kulturelle snit der, hvor vi sidder, hvor glassalen og koncertsalen og plænen osv., og så har man ligesom den mere fornøjelige del med de vilde rutsjebaner, den gamle bjergrutsjebane og det mundre hjørne og gyden og smøgen hedder den. Og så er vi så ved at bygge en fatamorgana ned mod glyptoteket osv. Men det er sådan nogenlunde den masterplan, der stadig bliver holdt. Og den afspejler jo meget godt både bredden og dybden i det, der findes i Tivoli. Ja, Tivoli er larm og gøjl, men Tivoli er altså også ind imellem symfonisk musik og en pantomimeteater. Mm.
Og når du så, nu talte vi om det her omkring, at ting, der er meget populære og hurtigt, bliver opfattet som, som lavkultur eller dårlig smag. Og nu lagde jeg bare mærke til med jeres musical Hairspray, at der reklamerer I med, hvor mange billetter I har fået solgt. 60.000 allerede solgt, eller et eller andet står der. Er det en god idé, tænker jeg, i forhold til, at hvis noget bliver meget populært, så bliver det pludselig også mindre fint? Det var nu ikke det, der var tanken. Og i virkeligheden tror jeg bare, at det var sådan en ja, det, du må i virkeligheden spørge vores marketingsfolk, hvad de tænkte, da det skulle på. Men det er jo i virkeligheden bare for at sige, at det er en succes, og der er rigtig mange, der skal se og skynde dig, inden det er for sent. Og Hairspray er et ganske udmærket eksempel på, at man tager noget, som er meget op i tiden, nemlig musical, som i parentes bemærket også er med til at gøre os. Den har jo spillet også, mens Tivoli var lukket, og med til at gøre os mindre sæsonafhængige, fordi vi er jo lidt som landmænd herinde. Vi kigger op og håber ikke, det regner, men hvis vi ved, der kommer 1.800 mennesker ned i koncertscenen, så kommer de sådan set, uanset om det regner eller ej. Ja. Og det er jo så også på et mere kunstneriske niveau et sat i verden for netop at få bredden herind, men samtidig også føre noget kvalitet ind i det. Altså, det er jo en forestilling, hvor du har alt fra Julie Sangenberg til Caroline Henderson til Martin Brygmann og en helt ny, jeg vil lige sige, selvopfundet stjerne, som vi har castet blandt 300 ansøgere. Så der er en masse historiefortælling i det, og der er noget, som både dem, der læser, ser og hører, og dem, som hører jazzmusik, måske kan identificere sig med, og i princippet mærke en skide god forestilling. Er det god musik? Ja, det er. Det er en pastiche over Motown og 60'er musik, og det er super godt skruet sammen. Ellers havde vi ikke lavet den. Men lidt ligesom, nu prøvede jeg at drille dig med Eurovision før, men musical er vel også, nu kigger jeg også over på Torben, er vel også blandt sådan nogle musikaficionados, som jeg tog. Noget af det sådan mere, altså det ser man lidt ned på, eller hvad? Jamen, altså, og jeg kan se, at Torben markerer, og det er meget spændende, hvad han vil sige, fordi jeg har lige tilbudt ham 2 billetter til Hairspray, så sagde han, jamen, jeg har sådan set aldrig set en musical før. Men det er nogle af de allermest indædte hader af musical-genren, er jo ofte, uden at jeg skal tage dig og lægge dig ordene i munden. Ja, det er også det, jeg fisker lidt. Ikke nødvendigvis nogen, som har været inde og stifte kendskab med det. Og jeg synes jo også, inden for den genre, at der er en masse lort. Ja. Vi vælger bare de rigtige forskninger her. Det skal du sige. Altså, Torben, hvad synes du om musicals? Jeg har det svært med musicals. Yes. Og det er ikke noget, jeg gør et stort nummer ud af. Jeg kan simpelthen bare ikke lide musicals. Jeg har set musical i fjernsynet og sådan noget. Jeg har ikke været til musicalforestillinger, men jeg tror ikke, det vil gøre en stor forskel, for jeg kan som regel ikke lide musikken. Jeg kan ikke lide det, at man afbryder en handling med, at så skal man synge en sang om, hvordan man lige har det. Er det ikke også opera? Der er ligesom præmissen fra starten, plus at musikken i de operaer, jeg ser ikke særlig meget operaer, men de operaer, jeg ser, der synes jeg så, det er så fordi, jeg synes, musikken er god, så det vælger jeg på baggrund af det, kan man sige. Ikke? Men det, som jeg har oplevet, det er, at det er meget, der siger det modsat af, hvad du sidder og tænker. Ikke? Det er faktisk meget provokerende at ikke kunne lide musicals, fordi så er man en snob. Altså, det bliver simpelthen automatisk antaget, at det er fordi, at jeg synes, at det er lavkulturelt, og derfor så kan jeg ikke lide det. Men sagen er bare, at jeg ikke kan lide det. Og jeg har prøvet at se... Hvad for noget? Det er en ærlig sag. Jeg har prøvet at se filmen, altså Herre og alle de der ting og sådan noget. Det er virkelig bare ikke mig. Dorte, hvordan har du det med musicals? Jamen altså, jeg hader dem i fjernsynet. Jeg måtte også gå til Lars von Triers. Jeg kunne ikke holde det ud, altså de skulle springe op på bordet og synge og sådan noget. Men jeg skal også indrømme, at jeg var inde og se Lion King helt latterligt på 7. år eller andet i New York. Fuldstændig kommerciel ting og måtte se mig selv sidde og tude. Fordi det var en stor oplevelse. Jeg tror faktisk, at musicals kan man se i teateret. Jeg prøver ligesom at tage ind og se Hairspray. Mødes vi igen. Hairspray, så tager vi den derfra. Jeg vil sige, hvis Kasper Holten sidder, så har det været hans cue til at tale om musik og følelser, og ikke mindst opera, som jeg tror, man plejer at sige... Følelsernes fitnesscenter. Ja. Og så kan du sige, at musical er jo en afart af det, og så igen, der er god musik, og der er dårlig musik, og på samme måde er der jo gode musicals og mindre gode musicals. Ligesom vel som der er gode operaer og mindre gode operaer. Og hvis man endelig begynder at tale om... der er guilty pleasure, som vi også har været inde på, altså La Bohème, altså handlingen kan skrives på bagsiden af en serviet, og er dybest set virkelig, virkelig latterlig. Og alligevel, apropos, så sidder man jo og tuder, fordi hun må jo ikke dø, Mimi. Men hun gør det sgu nok alligevel. Grunden til, at jeg borer i det her omkring god og dårlig smag, og musicals for eksempel, det er jo, at da jeg startede her i Kæler,
der var der rigtig mange, Torben inkluderet, som det eneste, de kender til kæler, er det Kælergate, som jeg ikke ved, hvor mange kender til. Men for noget tid siden, der lancerede kæler den her vase, der står herinde i glas. Glas og ramme, skulle jeg til at sige. En jubilæumsvase i anledning af deres 175 års jubilæum, som var i et begrænset oplag. Og den satte Imerco til salg på deres hjemmeside. Og så var der så mange, som ville købe den, at hjemmesiden brød sammen. Hele netbutikken gik ned. Det er jo, hvad der kan ske. Men det affødte så vanvittigt vrede. Man kan slet ikke forstå det. Altså, folk var nærmest villige til at myrde Imerco's salgschef. Der var lange tirader omkring, at nu har jeg siddet og ventet siden klokken 4 i morges. Og hvad sker der? Og I pisser mig op og ned af ryggen. Og folk var rasende over, at de ikke kunne få fat i den her vase. Historien om vasen blev enormt stor. Og til sidst så blev det ikke længere en historie om Imerco's hjemmeside, der var brudt sammen. Det blev historien om, at kæler på en eller anden måde havde forbrudt sig mod almindelig menneskelig opførsel. Vasen blev kædet sammen med ekstrem forbruger, sådan griskhed. Og i virkeligheden har kæler jo ikke gjort noget galt. De har lanceret den her vase, som så bare er blevet enormt populær. Og jeg synes, det er interessant som fænomen, fordi så har det langsomt, så har det bundfældet sig. Folk kan lidt huske noget omkring den her kælervase. Hashtag Kælergate var der også noget, der hed. Der var nogen, der lavede en event på Kongens Nytorv, hvor man skulle komme og smadre kælervaser ved juletid. Det viste sig at være nogen, som i virkeligheden gerne ville have en flygtning frigivet. Og så kunne man enten vælge at gå op i at få en flygtning frigivet, eller komme og smadre en kælervase. Det var for at gøre opmærksom på, hvor absurd det var, at folk ville gå op i en kælervase, men de ikke vil gå op i af flygtningen. Så den her stakkels vase har været igennem lidt af hvert i hvert fald. Og så kom der nogen og smadrede et par vaser, og så var der var flere journalister, end der var mennesker til at filme det her. Jeg blev i hvert fald konfronteret med det hele tiden omkring, når jeg startede i kæler, så er der rigtig mange, der siger, det er dem med den der vase, der blev smadret på Kongens Nytorv, og det var jo noget forfærdeligt noget. Og det, det egentlig ligesom kommer af, det er, at der er en masse mennesker, der gerne har ville have fat i den her vase herinde, som ikke engang er særligt dyr, skal jeg lige sige, men som er et objekt, et stykke kunsthåndværk, som der er rigtig mange mennesker, der gerne vil have. Og det synes jeg er smukt. Det er der længe siden, det er der mange år siden, at der er nogen, der har brændt så meget for keramik. Og samtidig, hvilket generer mig, er vasen blevet synkron eller med dårlig smag. Altså, den er pludselig symboliseret noget, den har fået en mening, som aldrig har været intentionen. Lige da jeg var startet som kulturchef, der blev jeg interviewet af Information, som spurgte mig, hvad jeg synes om vasen. Fordi jeg var jo ellers så stilsikker, så den måtte jeg da indrømme, var dårlig smag eller var grim eller et eller andet. Og så sagde jeg, hvilket jeg mener helt oprigtigt, at det er en fuldstændig harmløs vase. Den har aldrig trådt nogen over tæerne. Den gør, altså i mine øjne, hverken til eller fra, det er en fuldstændig almindelig stribet vase. Men den symboliserer en masse ting lige pludselig. Og folk deler sig i det for eller imod den her. Hvilket jeg synes er enormt fascinerende. Og Torben? Ja. Kan du ikke forklare mig, hvorfor har vi trang til... Og hvorfor skal man forsvare en vase som den, som pludselig er... altså, når du kigger på den, så er den da fuldstændig hamløs. Altså, jeg synes, der er meget sådan guldfarve på den, ikke? Det er jo en jubilæumsvase. Ja, det er jubilæum. Men det er sådan lidt... Altså, jeg kan godt sådan mærke den der guld, det er sådan lidt... ikke? Ja. Men bortset fra det, så... Altså, jeg tænker jo som brandingværdi, for jeg kan godt huske den der Facebook-debat. Altså... Vi var mange på Facebook, der ikke kendte kæler, som tænkte, hvad er det, der sker? Og det, som vi så, det var jo, som du ganske rigtigt gengiver, folks altså helt ekstreme vrede, der klart overgik enhver flygtningekrise, osv. osv. Altså, det var helt oppe i det røde felt. Og det giver jo sådan lidt, man tænker, hvad er det her for noget? Så bliver det netop, så viser forbrugerismen sådan sit grimmeste ansigt.
Og det er måske ikke det, den fedeste branding at have som et designfirma, tænker jeg bare. Mm. Altså, det er måske ikke det, man gerne... Man vil måske hellere være sådan lidt... Altså, forbindes med noget godt, og ikke med noget... Men der er jo rigtig mange, meget, meget der forbinder... Men der er jo mange, der... Det er jo dig og måske nogle få andre sådan kulturjournalister, som forbinder den med voldsom forbrugerisme, for der er jo rigtig, rigtig mange, der godt kan lide den stribede læse. Der var mange på Facebook, der har fulgt med i det der. Nå, ikke på sidelinjen. Det var ikke kun mig. Jeg tror, der er mange herinde, som kan huske det her. Altså, det var en stor ting, og der blev også skrevet om det i aviserne. Og så. Dort, hvad er dit forhold til kæler? Jeg elsker at gå på loppemarkeder, så jeg har gået efter... Jeg har faktisk... jeg piller kælervaser ud fra sådan 50'erne. Mm-hmm. På loppemarkeder. Det er mit stærkeste forhold til kæler. Men for mig er kæler jo et... sådan set jo måske... Man kan sige, i hvert fald jeg ved, det er meget ældre firmaer, men i hvert fald i 40'erne og 50'erne er der nogle firmaer, der er også firmaer, der prøver at lave sådan dagligdags keramik og dagligdags smukke, funktionelle keramiske varer, som kæler blandt andet. Mm. Så det er kæler for mig, og det er ligesom aluminium, som er også et fantastisk forsøg på at lave smukke hverdagsstel til en nogenlunde ordentlig pris. Ikke? Mm. Og så videre. Mm. Så det er måske fejlagtigt. Jeg ved, nej, men det har jo en rigtig gammel historie. Ja. Det er der jo rigtig mange, det vidste du heller ikke, Tom. Men der er jo rigtig mange af dem, som er gået op i kælergate og alt det her med at smadre vaser og sådan noget, som jeg jo slet ikke er klar over, at der er tale om et gammelt dansk... kulturinstitution helt tilbage fra 1839, som har lavet masser af keramik og meget folkelig keramik igennem rigtig, rigtig mange år. Og den altså seneste skud på stammen er en stribet vase, som faktisk er, jeg tror ikke, den er på billedet her, men som faktisk stammer også tilbage fra gamle dage, som er en opdatering. Så jeg synes jo, det paradoksale er, at man kan godt sige, det er udtryk for sådan en vild forbrugerisme, men lige præcis kæler er udtryk for noget gammelt, som jo burde være, netop hvis vi skal følge pantomime-diskussionen, burde være noget, vi værdsætter i dag. Ikke? Men det kræver, at vi ved det. Så det er jo den historie, som du skal være med til at fortælle, Ane. Ja, tak skal du have, Torben. Og det gør du så også nu. Nikolaj, har du et svar på, hvorfor ting, der går hen og bliver meget, meget populære, også bliver meget, meget, bliver meget, meget ensbetydende med dårlig smag? Altså, med hensyn til den her, så dybest set tror jeg, med hensyn til vasen, og så skal vi nok lade være med at knytte flere ord til den, men det handler jo ikke om vasen. Altså, det kunne lige så godt være et eller andet. Det kunne være et eller andet slagtilbud i brusen, eller whatever. Nu var det tilfældigvis vasen, og så blev kæler så associeret med noget, som nogen kalder for brugerisme, og som andre vil kalde noget andet, fordi der var en eller anden hjemmeside, der ikke kunne håndtere lidt for mange hits, eller hvad sådan noget nu hedder. Måske har dem, der laver den der smadre vaser-aktion, fat i den lange ende. Altså, måske er det fordi, at der er mange, der føler, at de bliver sjoflet af livet i alle mulige andre aspekter, men de kan sgu ikke rigtig komme af med det, og når der så er en hjemmeside, der går ned, så skal de kraftedme få. Så det handler jo ikke om hverken imago eller vase. Det handler måske om, at vi nogle gange savner noget at gå op i. Lige så vel som, når børn overnatter foran sneakerbutikken for at få et par Yeezys, eller hvad de nu hedder, til 2.500, så siger det også noget om en ungdom, som for visses vedkommende har lidt fornemt ved at komme til tingene. Fred nu være med det. Hvad var dit spørgsmål? Mit spørgsmål var, hvorfor er det, at vi forbinder meget populære ting med dårlig smag? Men det, altså, vi har jo kredset rundt om det nogle gange. Jeg tror ikke nødvendigvis, altså... jeg tror, man skal virkelig prøve at skille tingene ad, og så bedømme det ud fra nogle helt, i det omfang, det nu kan lade sig gøre, faglige kriterier, følelsesmæssige kriterier. Det er okay at lade sig rive med sine følelser. Det er okay at sidde og græde til Lion King. Det er okay at synes, noget arkitektur er bedre end andet arkitektur. Det er også okay, at der er nogle strengt faglige kriterier, som gør, at bygning A er bedre end bygning B. Men det, at noget er populært, er jo ikke lige med, at det så per automatik er dårligt. Jeg tror, at det handler mindst lige så meget om, som vi også talte om indledningsvis, manges ønske om at positionere sig. Det er noget, man især oplever. Det er noget, jeg selv oplever derhjemme, fordi jeg har en dreng, som er sidst i sin teenagealder, hvor at alt handler om identitet, og alt handler om markører. Hvis man har en t-shirt, der ser ud på en bestemt måde, hvis alle de andre går med den, så skal man i hvert fald ikke have den på. Det starter måske virkelig andet i 13-årsalderen, det ved jeg ikke. Men jeg tror i virkeligheden, det gør sig
mere gældende i de finkulturelle rækker, end det gør i de mere populære kulturer. Baner, som for eksempel filmkunsten, fordi film jo et eller andet sted er født som et massemedie. Musik, som jo også et eller andet sted har bevæget sig hen og blevet til et masseprodukt. Der, hvor jeg kommer fra med den klassiske musik, der har man stadig lidt ondt med det der, netop når Lang kommer osv. Men der er altså også kritikere, også på Politikken, som kan finde ud af at skille ting ad. Og lytte på de præmisser, som nu må være de væsentlige. Mm. En vigtig ting, tror jeg, i den her diskussion om, hvorfor det er populært, altså det er at tale om det, der hedder kulturindustri, som er sådan et ord for det kommercielt spekulative. Altså der, hvor man laver produkter udelukkende med henblik på, at de skal sælge så meget som muligt. Og det er der masser af eksempler på, hele vejen op gennem det 20. århundrede, især efter 2. verdenskrig. Der har man været utrolig effektiv til det, og det er jo alt fra boybands til visse typer film osv. osv., osv. Og der synes jeg, det er helt i orden at se ned på det som noget, som er forloren, er fortænkt, er uden nerve og substans. Ikke? Men det er jo ikke det samme som, at alt populært, men det er bare sådan, det er en grund til, at der er opstået, eller det er i hvert fald en af grundene til, at der er opstået den her scene ned på det. Man skal selvfølgelig bare være i stand til, som Nicolaj også er inde på, og ligesom skelne med, jamen ind imellem kommer der noget godt ud af Hollywood og af hitliste musik osv. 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 Sådan, så man ikke bare sådan afviser det hele blankt, men at man ligesom skiller tingene lidt ad. Jeg kan lige tænke, der er lavere en musical, så det er ikke fordi, det har ikke noget med det der hierarki at gøre, det er nogle andre ting, der, det er et eller andet med mig og hvad fanden det nu er. Men man er bare nødt til at tage den der, altså, at den der mistanke er ligesom, at hvis noget er meget populært, så kan det være noget forlorent, der trykker på nogle lidt for nemme knapper, og ikke har en egentlig substans knyttet til sig. Ikke? Man kan jo altså også diskutere, hvad er det, der kommer først, den kommercielle tankegang eller den kunstneriske gnist, fordi vi havde jo aldrig set Beatles og deres udvikling igennem de relativt få år, som de eksisterede, hvis ikke der var nogen folk på Apple Records, som så en boyband-vinkel ind i det der, og som var med til at sætte det i scene, og som gav dem det og det tøj på, og som satte dem ind i den og den ramme. Og så havde de jo en kunstnerisk gnist, som om ikke andet senere viste sig at være bæredygtig til mere end sange med tre akkorder. Og Beatles er et skide godt eksempel på utrolig mange ting, blandt andet på det her med at kombinere fin- og lavkultur, men også på det, at netop deres kommercielle succes var det, der gav dem den totale kunstneriske frihed. Det var fordi, de havde tjent så mange penge, så kunne de simpelthen få lov til at gøre, hvad de ville. Det er en ret sjældent ting i musikindustribranchen, faktisk. Men man kan godt se det andre steder. Og de formåede at forvalte det på en eksperimenterende måde, vel at mærke. Ikke? Så de fik faktisk det, man kalder en autonomi, i kraft af deres kommercielle succes, der normalt står i modsætning til autonomi. Og det synes jeg er et rasende interessant eksempel. Mm. Men jeg vil stadig hæve det, at der i den nyere musikindustri faktisk findes eksempler. Ja. Og det kan godt være, at vi skal være med at gå ind og konkretisere på navnet. Men der findes eksempler på absolut kunstigt fremstillede produkter, som ender med at have noget musikalsk på hjerte eller en kunstnerisk værdi. Det behøver ikke, det ene behøver ikke at udelukke det andet. Jeg har hørt også et indslag forleden i radioen om diamanter. Og det her med, at der findes bloddiamanter, og der findes kunstige diamanter. Og de kunstige, altså medmindre du er super, super kender, så kan du ikke se forskel. Men langt de fleste kvinder, det kan I måske svare på, vil jo helst have den ægte vare. Ikke at jeg har mange af dem, men nej. Den kunstige fremstillet kan jo være mindst lige så fascinerende at se på. Mm. Og så kan det være, at du så ikke lige har den der historiefortælling, men det kan være, at den i øvrigt er mere politisk korrekt end en anden historie at købe. Ja, for det er en ret ubehagelig historiefortælling. Det er derfor, det man kan sige, man kære bloddiamanter, ikke? Det er jeg helt med på. Men pointen er bare, at det, som diamanten er og føles som og udstråler, kan du sådan set godt frembringe kunstigt. Og det kan du faktisk også med et kunstnerisk produkt. Mm. Med disse ord vil jeg sige, jeg vil lige håbe, at alle vil gå ud og se Dorthes IKEA, når det er færdigt. Hvornår står det færdigt? Det har lang tid til. Ja, det går et par år. Om et par år? Så håber jeg også, at Torben kommer ind og ser en musical. Ja, det er jeg bestræbt mig på. Jeg vil bestræbe mig på det, ja. Og så vil jeg gerne have lov til at sige tusind tak, fordi I vil være med til den første salon her i Kæler i Tivoli. Når I går ud, så er der en lille goodie bag, som I skal huske at få med.
Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I kom, og god aften.